søster har lavet i Minecraft. Så vi kan se pumpkins. Over det hele. Glade pumpkin kvinde. Så går vi ind i hendes bar, hun har lavet. Jeg kan se, der er kommet en lille stripper. Sådan kan det jo være. Flotte borde, forskellige farver og et lille bitte køkken. Eller bar, eller hvad det nu er. Ja, det er sikkert en bar. Kæmpe hus, det. Og så er der også toiletter, dame, og her er dametoilettet. Her skulle jeg nok ikke gå ind. Ups. Her er toiletter. Her. Et lille toilet her. Gider du så åbne? Sådan. Og så kan man så lukke. Her det er dejligt. Jeg sidder lige og skider. Det var dejligt. Dejligt. Der ligger en lille pøl. Så er det hendes flotte farm. Som jeg lige har tænkt mig at ødelægge lidt. Prøv at se her. Smart. Så falder det hele bare ned. Det skal godt nok ligge lidt noget tid, men det hele ned. Så lukker man. Da. Ikke så smart alligevel, men det er fint. Fint for den begynder. Det er hendes hus. Også rigtig glad for billeder. Her er hendes lille bitte køkken. Jeg aner ikke, hvad den der knapper til. Giv mig noget mad. Ikke noget i ovnen. Sådan en lille. Og ingenting. Så synes jeg lige, inden vi går nedenunder, så synes jeg, at vi skal gå ovenpå. Her er hendes fortrylleses tingenort bord her. Så man kan fortrylle ting. Altså, man kan godt nok ikke fortrylle håndtag, men alligevel. Flot. Og jeg skal lige sige, at det hele er udhulet med bogreoler. Så har hun også lavet en lille... den her virker så ikke til noget. Nej. Så har hun også lavet en lille bitte, eller rimelig labyrint, som jeg kender godt. Men jeg kan stadigvæk ikke finde ud af den. Med redstone lamper, så det er svært at finde ud af den igen. Men den er lidt lille. Men så er der så også den her, som jeg har lavet til en. Lidt nemt. Eller meget nemt faktisk. Man kan også lave den meget mere enkelt, men det gad jeg ikke. Eller, jeg ikke hvordan. Så har hun så sat billeder og kun redstone lys. Ikke almindelig. Det siger hun, det lyser for meget. Det var sådan set det, tror jeg. Det ved jeg ikke. Er der mere? Nej, der er ikke mere. Nej, det var der ikke. Det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Vi ses.